også fysisk gjort det, man har gang i sin studiegruppe. Det har også været en kvalitet. Og det kunne jeg sige, altså det er ikke noget, jeg ser er unikt for en studiemiljø. Det vil være ligesom rigtig godt at kommunikerbart i forhold til andre dele, hvis man for eksempel arbejder i lidt mere åbent miljø i det hele taget. Jamen hold da op, der er farver, og der er kæmpe store plakater, som hænger, så man kan se, hvad er der, og de er ret lette at forklare ud fra, hvad er det, vi har gjort, de her forskellige ting. Så det er meget let at give en helt uden forudsætning en meget hurtig forståelse af, hvad er det, vi har. Hvad for en proces, vi har gang med, hvad for nogle resultater af det. Det kunne være rigtig godt, tror jeg, at der var et sådan vejledning til vejledere. Ja, den var noget udbygget, vil jeg sige. Hvis man slet ingen backup har i starten, og man også er lidt på gyngende grund. Det vil sige typisk til virksomheder, som ikke har en specifik miljøafdeling måske, eller kun har ganske få ressourcer allokider i sin produktudvikling. Vi kan i hvert fald se, at der vil være nogle benefits ved at have meget, meget større fokus på rigtig kommunikation. Så alle taler samme tunge, så alle er samme sted, så når man peger folk ud og siger, at man er ambassadør for miljø, så skal man også vide i princippet alt, hvad der foregår, fordi så møder man spørgsmålene rundt omkring i organisationen. Så det her var så nogle af de der ting, at man simpelthen er nødt til at ruste de folk ordentligt internt. Det tror jeg vil gælde for rigtig mange organisationer, at kommunikation, åben og give det der noget energi, hvis man virkelig mener det. Man skal både vise, at det er fagligt velfunderet, det man laver, også, og en bredde, og så også man ud med at tage en beslutning, så det er lidt svært. Det bliver altid gjort typisk på et møde, hvor vi også er til stede, så det foregår i en dialog også. Communication and cultural differences are always a challenge to implement any process or any methodology. In eco-design, really the communication from especially the corporate leadership down to the project teams in various countries is a challenge that we work through. Trying to develop, again, metrics which can be quantifiable is one way to break through that challenge and those cultural barriers, because numbers are the universal language.